fucking Bandon there, yo. Det er tæt på. Ja, det er tæt på. Tæt på. Er der nogen, der har tallerken, tømmer den og smuder? Det er først om 2 minutter. Du kan ikke vælge, om du vil. Det er derfor. Ja. Ej, jeg nyder det, den var. Ej, hvor er den flot. Hold nu kæft, hvor er den flot. Det er kun af mig, der har problemer med den der. Kom nu. Jeg tror, I skal løfte, så tror jeg, skal lægge ned. Jeg tror, jeg... Jeg tror, jeg... Jeg tror, jeg... Jeg tror, jeg... Nej, det skal bare lidt smør.